Det, der sker med en, det er, at man bliver interesseret i et problem. Og så prøver man på at løse det. Fordi jeg hører slet ikke til dem, der sidder ude på en grøftekant og lugter til blomsterne, og så får jeg stor inspiration. Jeg blev bedt om at fortælle lidt om, hvad der gik igennem mit hoved dengang i 1959, hvor jeg signede udendørs indendørs møblerne. Jeg havde længe prøvet på at lave møbler til den sådan bedre arkitektur, man havde i 1950'erne. Sådan at der var et samspil mellem møbler og bygning. I min bøger, der er møbler jo egentlig bare elementer af arkitektur. Og så har jeg altid været optaget af, at det var en god idé, hvis det sommetider var lidt mere sammenhæng mellem byggerierne og det, man puttede ind i det. Efterhånden, som vi arbejdede med de der møbler, så fandt vi ud af, at de kunne også bruges indendørs. Så det var egentlig ret tåbeligt, at man både havde et sæt møbler udendørs og et sæt møbler indendørs. Noget, jeg gik meget op i, det er simpelthen at prøve på at lave møbler, som er gode for mennesker, som kan være en form for ramme omkring mennesker, i stedet for noget, som man bare sådan sidder på, og hvor stolen egentlig er vigtigere end en selv. Men, så det er derfor, at mange af mine møbler er ret store i det, fordi det skal, der skal også være plads til en stor tyk mand. Ikke? Så møbel er for mig mere en ramme omkring mennesker, et sted, hvor folk kan virkelig slappe af og falde ned og føle sig godt tilpas. Så har jeg altid sagt, at det største rum, man har, det er uderummet. Så derfor skal udendørsmøbler være meget store, fordi det er bare et stort rum. Ikke? Arkitektens job, det er jo ikke bare at tage ind og få bygget, men det er også at påvirke. Og jeg synes, jeg har brugt en meget af mit liv på netop at påvirke. Jeg synes, det er vigtigt, at man også bruger sin indflydelse. Det der med at prøve at forklare folk, hvorfor og hvordan og hvorledes. Og det har jeg altid været på brugernes side, og det er jeg stadigvæk. Jeg synes, det er virkelig det drejer sig om. Det er at gå ud og finde, hvor er problemerne. Løs dem, så det bliver bedre for brugerne. Og stadigvæk i dag, der synes jeg, det vigtigste, det er det der med, det der kommer ud af hånden. Fordi det kommer hele vejen fra alt, hvad du opsamler, det er sanset, ikke? Det kommer ikke bare fra den der fyr deroppe.